egen licens til at pynte et juletræ i en af handelsgaderne i Nyborg og deltage i lodtrækningen om for det første at blive byens allerflotteste gadejuletræ, men også at vinde et gavekort til byens butikker på 2.000 kroner. Et gavekort, en vinder, og vinderen finder vi sidste december måned. Rigtig god fornøjelse.